Vi får tit spørgsmålet, hvilket produkt skal jeg vælge? Den traditionelle, som er jeres gamle produkt, eller jeres nye propanvarmepumpe. Det er lidt som at sammenligne, om jeg skal vælge en BMW eller en Mercedes. Forskellen på det nye produkt og det gamle produkt er, at de støjer lige meget, når de kører 100%. Men det nye produkt har mulighed for at køre ned i drift. Det betyder, at de larmer mindre, når de ikke skal op og arbejde nær så meget. Så derfor gør det, at lydniveauet faktisk er en lille smule bedre på de nye produkter end på de gamle. Vores nye propanvarmepumper dækker i boligprogrammet fra 4 til 20 kW. Vores eksisterende varmepumper, de ældre produkter, dækker fra 5 til 16 kW. Det vil sige, at vi dækker større og bredere med propanvarmepumperne. Vi er for nuværende i gang med en flytning af hele fabrikken, og det gør, at vi er i gang med at projektere et helt nyt klimakammer. Og dermed har vi også mulighed for at teste vores nye produkter efter alle kunstens forskrifter. Så derfor er vores nye propanvarmepumper vores svar til elbilen. Vi håber, at du er klogere.